Robert, en derbysejr, og så en derbysejr i sidste minut. Prøv at sætte ord på, hvordan man så har det. Rigtig godt, det er der ingen tvivl om. Det er rigtig dejligt. Det er, fed følelse, rigtig fed følelse. Og så se Jonas score en af vores egne, det er sgu specielt, det må jeg sige. Og du har også involveret i sejrsmålet her. Hvordan oplevede du situationen? Jeg får et indkast for Anker, og så får egentlig udfordret at komme forbi. Så tænker jeg bare, nu skal den bare have alt, hvad den kan trække med højre skøjten, og så rammer den Jonas heldigvis. Så det var rigtig dejligt at se den gå ind. Og så den her kulisse med fyldt udebaneafsnit og så videre, og så give fansene en sejr i sidste minut. Hvordan oplevede du hele det? Ja, fantastisk. Det er en kæmpe forløsning at kunne give fansene. Det er sindssygt fedt. Det betyder så meget, det her. Det betyder så meget at vinde og vinde herude, men det er helt fantastisk. Og ellers en kamp, hvor I den grad dominerede, især efter pausen, og Bøjle rammer overlæggeren osv. Man troede måske, at det skulle ende målløst, og så alligevel til sidst. Hvordan synes du, I barrierede sådan generelt set? Jamen, jeg synes først heller er meget lige, meget duel og meget sådan lidt lunken affære, men der bliver gået til stålet, og ja, der er en kamp i kampen alle steder på banen. Og så anden halvleg synes jeg, vi har bedre og bedre styr på det. Vi bliver lidt for lange i holdet nogle gange, men vi arbejder sindssygt hårdt, og jeg synes, vi har nogle chancer for at kunne afgøre det og komme foran. Og jeg tror, hvis vi var kommet foran tidligere, så havde vi også vundet. Men vi blev ved, og vi gik efter sejren til det sidste, og ja, kæmpe forløsning til det sidste, at den går ind. Du har efterhånden prøvet en del i din stadig korte FCK-karriere. Hvor henne på top 3, top 5 rangerer den her kamp og den her oplevelse? Sidste minut og det hele? Det er sgu svært at sige. Det er simpelthen så mange fantastiske oplevelser med den her klub og med de her fans. Jeg bliver forbløffet hver gang over den følelse, det giver i kroppen at spille sådan nogle kampe, og det er rigtig fedt. Også en hård kamp i dag, og selvfølgelig sejt træk til sidst for at tage sejren. Er der energi tilbage til en tur til Prag? Ja, selvfølgelig. Nu skal vi lige nyde sejren i dag, og så restituerer vi i morgen, og så ser vi frem mod kampen i Prag, som bliver en utrolig svær kamp. Vi så, hvor god det var i parken, så der skal vi op på stikkerne igen, og så gå ud efter sejren.